Jeg synes, det var nemt at i hvert fald finde venskaber her i huset til at starte med. Også fordi vi kom jo til sådan før møde inden sommerferien, og der mødte man sådan dem i huset, og også dem, man boede på værelse med, så man kunne få sådan et kendskab hen over sommeren. Jeg synes også, at før mødet det gjorde, at man ligesom vidste, hvad man skulle bo sammen med, og man havde mulighed for lige at skrive sammen i sommerferien. Det gjorde i hvert fald, at jeg var meget ved at trykke, fordi jeg følte allerede, at jeg kendte Justine, da vi startede. Og der går ikke ret lang tid før, så snakker man med alle de andre. Men ligesom, man er jo samme bås, der er jo ingen, der kender hinanden. Og det gør bare, at man meget bedre kan snakke sammen.